næse og din tunge. Lise, er der kun os to i en lastbil? Ja, her Lise, er der kun os to i en lastbil? We coffee. Hvad hedder? Det ligger der. We Er det sådan en her, man skal bruge til at... Du spiser mit live. Vi gør der Lise. Jeg popper din næse og din tunge. Hey Lise. For nu skal jeg vise et show. Se. Så nu stopper vi den. Jeg skal bare på det. Nej, Julia. Julia, det er fint. De skal ikke lægge mærke til dig. Du skal ikke skubbe, eller hvad? Det var helt skubbe.